Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så er blevet det den 28. juli i dag, og vi skal ikke glemme at vende kalenderen. Det er torsdag den 28. juli. Og nu er der ikke mange dage til Nuttis fødselsdag. Vender vi kalenderen her. Sådan. Og hvad står der? Nadja fylder 30 år om 2 dage. Den 30. juli fylder Nadja 30 år. Vi glæder os til festen, Nadja, hvis du ser med. Jeg er på vej ud af døren, fordi i dag skal jeg op til vores datter Simone. Og Stine er der også. Vi skal spise bagels, og jeg skal sidde med vores lille barnebarn Ellie, og det glæder mig så meget til. Pigerne hjemme hos Thomas, de skal spille noget på gamingkanalen, så følg endelig med på alle vores YouTube-kanaler. Vi har også lavet en ny kanal, der hedder Shorts med korte videoer. Den hedder Sanne Ville Family Shorts, tror jeg nok der. Der er I også meget velkommen til at abonnere. Og jamen, der sker så meget lige nu for alle vores kanaler. Og ja, så følg endelig med det hele. Husk at abonnere. Det er så dejligt, når I abonnerer. Og jeg har den her trøje på i dag. Så kan I se, hvad der står på min t-shirt. Jeg krydser fingre for vejret godt i dag, kan I godt se. Men jeg må hellere se at komme afsted. Jeg tager lige en tår min kaffe. Dejligt lige at få sådan en god kaffe latte her, inden jeg skal ud af døren. Der sker så meget i vores liv for tiden. I morgen får jeg besøg af nogle gode bekendte fra England. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og Stine kommer også i morgen. Og så er der jo lørdag, hvor Nadja fylder 30 år. Så der sker så meget. Og jeg har fået lavet den flotteste kage til Nadja, hun får her, når hun fylder 30, som jeg skal hente, inden vi køber til hendes fødselsdag. Men alt det skal jeg selvfølgelig nok optage til jer. Men nu må jeg hellere komme afsted, og ja, så optager jeg, når jeg kommer ud til Simone. Så sidder jeg lige her op med Simone, Ellie og Stine, og jeg har fået en tunmus bagel. Ej, hvor lækkert. Hvad var der af din, Stine? Var det laks? Nej, det var sådan noget kalkun og bacon og ost. Ja, ej, min er der avocado og tunmus. Så altså, så lækkert ud. Simone, du må lige få Ellie til at smile. Er vise. Kæs jeg, Ellie. Du er vise. Du er vise. Nej, siger du nej? Jeg tror, hun snakker med dig. Hej. Hej. Hej, du med mor. I love you. I love you. Hun ved ikke helt, om hun vil grine eller græde. Men jeg tror også, hun har lidt ondt i maven. Ja. Er der dumme brudder i maven? Er der dumme brudder i maven? Er der dumme brudder i maven? I love you. Mamma har savnet hende. Vil du klappe kage med hende til morgen? Ja. Yeah. Hun griner faktisk, hvordan jeg gjorde det, men hun gider aldrig, når man skal prøve at... Klappe, klappe, kage, i morgen skal vi bage. En til far, en til mor, okay. Og en til lille Ellie. Er du klud? Klappe, klappe, kage, i morgen skal vi bage. En til far, en til mor, og en til lille Ellie. Åh, du gik lidt. Kitchu. Mormors lille Ellie. Simone siger, at det klør meget i munden for tiden. Ja. Simone tror allerede, hun er ved at få tænder, ikke? Selvom hun kun har 3 måneder. Jeg tror i hvert fald ikke, der går lang tid, før der bryder hjemme frem. Der er ikke noget nu med hun. Tror du, hun skal lave pølse? Ja, hun brutter. Men det må man gerne. Du har ikke brudt. Ja, du har ondt i maven. Ja. Hun skal da af med sine pølser. Det er godt med cykelbevægelser, faktisk. Den dumme mave, ikke? Kan du lære en lille prut til Simone? Ej, der lukker. Ej, jeg tror, den her video skal hedde. Kan du lære en lille prut til Simone? Kan du lave en lille prut til mor? Kan du lave en lille prut til mor? Åh. Du må godt lave kæmpe prut til mor.
Men to gange er du nødt til at blive spulet over toilettet, fordi du har lort over det hele. Ej, Ellipin. Ja. Jamen, det kan jeg også huske, at mine var små, især lige pludselig, hvis de virkelig havde samlet sammen et par dage. Ja. Så kunne de have det op ad ryggen lige pludselig. Jamen, vi blev nødt til at smide hendes bukser ud. Fordi de, altså, der lå vidderligt lort i bukserne. Ja. De bare, altså, de var svøbt det. Det er så klart, at de laver de der. Du ligner din bar. Du ligner din bar. Du ligner bar. Du ligner bar. Du ligner bar. Er du Gilly? Er du Dylan? Nej, okay. Nej, ikke i dag. Elsker du mor? Det gør hun, Simone. Elsker du mor? Ja, elsker du mor? Elsker du mor? Yeah. Ja, du elsker din mor. Nu er det, hun kæmper. Ja, det er det. Wow. Ellie, hun er simpelthen så dejlig, og ja, jeg er meget falsk i hende, det må jeg sige. Lige nu har vi spist det der bagel, det smager så godt. Virkelig godt. Mig og Simone fik den samme, og jeg har kun spist halvdelen, fordi Mette er faktisk rigtig meget, så tror jeg, at jeg tager den anden halvdel med til Thomas. Jeg tror, at han vil nyde og smage sådan en. Monsieur, for en lille prut. Cykler vi alle. Nej, hvordan er den nu, den er den sang? Så ruller vi alle, så ruller Polle, så ruller Palle, så ruller Rut. Vi ruller, vi ruller, Ivor, vi ruller. Den kender mor ikke. Og Palle, der ruller. Det er i gang med noget børnteam, det hedder Palle, Polle og Rut. Palle, Polle og Rut. Palle, Polle og Rut. Mor? Er du busy, baby? Er du busy, baby? Og hvad med det? Marboa. Ja, du skal ud med prutten, kom så. Kom så. Prut til mor. Prut til mor. Prut til Simone. Prut til mor. Er det ikke sjovt, at når de er så små, ikke, så siger man, det var godt, du laver pølser, dygtig pige. Man bliver så glad, når du laver lort til mor. Ja. Ja, når de prutter, når de så er 7-10 år og prutter, siger man, ej, kan du ikke gå på toilettet? I love you so much. I love you all. Ja, det er en flæskestav. Hun er så cute, det tøj med blonder. Nu har det faktisk også sådan mørke, lille bordeaux-agtigt. Jamen, det har du vist mig, det er så cute. Hvad sker det? Leger du her, hva'? Leger du her? Er du blevet så god til at ligge her under og lege? Og tage fat i tingene? Ej, og alt skal ind i munden nu, hva'? Skal alt ind i munden nu, man har 3 måneder? Alt skal ind i munden. Alt skal ind i munden. Skal jeg komme og spise dig? Kitte smil til mig, mor. Hatshiv. Nogle gange, når man siger tiv, så griner hun. Hatshiv. Åh, du er så dejlig, skat. Åh, jeg er så forelsket i hende. Så forelsket vores barnebarn, Ellie. Jeg synes, hun er gudskøn. Skal jeg spise dig? Hvad, Ellie? Skal mormor spise dig? Prøv at se nogle flotte blå øjne, hun har. Hun er så dejlig. Skal mormor spise dig? Skal mormor spise dig? Lige nu er Simone inde og prøve brudekjole sammen med Stine. Så jeg skal se Simone i hendes brudekjole for første gang. Jeg glæder mig. Jeg har desværre ikke mulighed for at se hende den dag, hun prøver brudekjolen sammen med hendes søskende, fordi der var jeg på ferie. Så nu får jeg lov at se det inden brylluppet. Men det kan vi desværre ikke optage, for Martin må jo ikke se hende i brudekjolen. Skal jeg spise dig? Skal jeg spise dig? Kan du ikke smage til mamma? Dejligt. Så fik jeg se Simone den smukke brudekjole, og jeg må ærlig indrømme, jeg fik tår i øjnene. Hun var så smuk. Så smuk var hun. Din mor var så smuk. Det var hun altså. Hvad sagde du, Simone? Han havde en røv på ryggen. En hvad siger hun? Hun siger, hun har en røv på ryggen. Har du en røv på ryggen? Ja. Mor, jeg spiller lige Xbox. Ej, det er som Thomas, han sidder også og spiller snart. Ej, Stine, jeg synes, vi har lyst til, at du har været med ude og hjælpe Simone så mange gange med. Og altså, du har fundet brudekjolen, men også det der med lige at få syet den ind, så den passer, ikke? Jo,
Ej, jeg var bare så glad for, at jeg måtte være med. Og jeg synes simpelthen, den er så flot. Jeg fik helt tårer i øjnene, da jeg så den i dag. Jeg glæder mig så meget til på næste lørdag. Jeg glæder mig også på lørdag. Ja, der bliver Nadia 30. Der kommer til at ske rigtig meget i vores familie. Ja, jeg tænker, at Nadia bliver så gammel. Jeg bliver 25. Ja, det er godt, Stine. In your dreams, honey. Yeah. Jamen, hvad så? Skal du ned og træne nu, eller? Ja, vi har jo lige spist bagel. Ej, det var lækkert. Ja, hvad var du sagde, der var i din? Jamen, jeg tager altid, fordi jeg synes, at man tager med kylling, så bliver den alt for høj. Ja. Så jeg tager med kalkun, det er lidt kedeligt, men kalkun og ost og bacon og grønt. Og... ja. Ej, min var altså også god. Ja. Jeg skal lige huske, at jeg har halvt dit med hjem til Thomas. Nå ja, jeg husker det. Jeg spiste det hele. Mor spiste det hele. Så jeg vil sige, at jeg er lidt fuld i forhold til... altså, fuld i fyldt i maden. Jeg er lidt lidt meget mæt i forhold til, at jeg skal ned og løfte en masse tunge vægte. Inden jeg skal ned og have blivet selvslig. Ej, Stine, skal du da bagefter? Ja, det er fordi, min veninde Sara, vi skal hygge i aften. Og vi har aftalt, at vi skal have aftensmad, og vi skal have blivet selvslig. Ej, altså det er sjovt, for det er det eneste, jeg ikke rigtig spiser så meget, det er blandt selv slik. Men kage og chokolade. Vi har glædet kage i morgen, mor. Ja, mig og Stine skal være sammen i morgen. Ja, det har du betalt mig for, eller er det lidt surprise? Skal vi sige det i morgen? Nej, jeg har allerede nævnt noget af det. Så det er ikke en surprise. Du må godt sige lidt mere om det, hvis du har lyst. Ja, men det er så dejligt, som nogle af jer ved, så jeg har jo boet i London i nogle år og passet en pige, der hedder Vega, og de kommer hjem til Danmark og besøger os i morgen. Og jeg kan også kigge hjem, hvor jeg kigger lidt på dig. Og ved du hvad, Malle og Fia glæder sig så meget. Yeah. De har jo leget med Vega nogle gange, der, da vi besøgte dig i London. Jeg ved, at vi har filmet noget, jo mor. Det må vi lige se. Ja, ja. Jamen, det ved jeg godt. Ja, så kan det være, at vi kan tage i hvert fald nogle billeder eller sådan noget. Ja. Hej, nu kommer Ellie. Hej, Ellie. Hej. Jeg skal nok slukke, hvis ikke du har så meget tøj på, Simone. Simone har en lille tøj på. Simone, har du fået en ekstra fryser i stuen? Ja. Hvordan kan det være? Det er fordi, at vi har fået købt en masse lækkert kød. Åh, ja, til brylluppet. Ja, det er klart. Ja. Så det kræver næsten en ekstra fryser, faktisk, ikke? Det kræver i hvert fald en ekstra fryser. Ja. Nå, Stine. Bliver du ikke fristet, når du så med sådan en lille størrelse, Stine? Nej, jeg lyder bare at komme og se min baby Ellie her. Åh, jeg tror, du bliver lidt fristet, Stine. Hun er simpelthen så dejlig. Meget. Ja. Hvad laver du? Ej, jeg sidder der som en mave. Ej, jeg sidder sådan her. Ej, hun er så dejlig. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for mig. Jeg lå bare sådan her. Ej, mor, hun er så dejlig. Ej, jeg kan ikke vise min mave. Det går simpelthen ikke. Heller ikke mig. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Nu vil jeg køre hjem til Thomas og Pierna. De vil lave nogle videoer til vores gaming-kanal på YouTube. Så der bliver masser af underholdning til jer. Morgen, glad igen. Du er så god til børn, Stine. Mm-hmm. Og den der smukke numse, ikke også? Du har slet ikke behøvet at gå ned og træne. Den sidder lige i skabet, Stine. Tak fordi I så med. Hej hej.